Politiet kunne roligt køre afsted igen, for alle havde forberedt sig godt. Alt var under kontrol under kronprinsen og kronprinsessens besøg på Duborskolen. Nå ja, der var jo lige det med flaget. Ja, flaget faldt ned. Ikke fra himlen, men fra sin stang. Men heldigvis har vi da mange flere slags Dannebrog på skolen. Blomsterpigerne kom på plads. Eleverne kom efterhånden på plads. Og rektor kom på plads. Pressen kom på plads. Og kong Gulerod kom på plads. Og alt var på plads. Og så kom de. Og mens det hele foregik oppe i festsalen, ja, så var det god tid til at kong Gulerod gav interview til verdenspressen. Rektor kunne fremvise vores fine udsigt, ja, og så farvel igen.